Morgen Christian. Det her det er Oliver og Jakob og Victors logbog for fredag den 18. november i projekt UU 46. Her i morges mødte vi klokken 9 alle sammen og lagde logbogen ind, vi fik lavet i går aftes, og begyndte at finde løse ender på ting, vi manglede. Men vi følte, at vi havde rimelig godt styr på det, så vi tænkte, at vi kunne godt lige sove en time længere. Og så i dag der fik vi så lavet de sidste løse ender på det hele, altså sådan noget som konklusionen og introen, alt det der til fremlæggelsen, og så fik vi lavet vores fremlæggelsesplan, som vi har afleveret til dig. Nu er sådan set bare færdige, eller nu, vi mangler lige det sidste, det har vi fået ordnet nu. Vi mangler lige at forbinde teksten med PowerPoint, så det hele bare lige passer sammen. Sådan, ja. Og så skal vi have aftalt en gang her i weekend, hvornår vi skal mødes til at øve til fremlæggelsen på tirsdag. Så nu er der vist weekend, så det vil vi se frem til efter en god hård uge her. Nemlig rigtigt. God weekend, Christian. Moin! Moin!